Jeg nåede at lige fortælle om den naturmedicinske hæderspris og den internationale naturmedicinske hæderspris. Så de blev stiftet for over 30 år siden i 1979 af fabrikant Jørgen Juldal. Og indtil nu, i år 2009, bliver den uddelt til den 9. hædersprismodtager. Jeg skal lige fortælle, at formålet, og så læser jeg op for at være sikker på, at jeg siger det rigtigt. Hædersprisen har til formål at hædre personligheder, der har fremmet udviklingen eller udbredelsen af naturmedicin i Danmark, Norden eller internationalt. Komiteen er en uafhængig institution, der alene har til opgave at realisere sine formål. Det var så det. Det var så forsiden. Vi har besluttet i komiteen i 2003, der blev Claus Hanke indstillet til at modtage prisen. Og vi ved ikke, om han har skåret ud siden, men i hvert fald bedømmelsen, den går i hvert fald til det tidspunkt. Og det er med følgende begrundelse. Claus, du har gennem dit virke og levevis formået at forene det naturmedicinske, det lægekunstneriske, det ortomolekylære samt udbredelsen af ITT-behandlingen. Og der, Claus, må jeg bede dig om at komme her. Og så i mellemtiden vil jeg lige sige, at når der bliver sagt, at det er den 9. person i 30 år, så de forrige naturmedicinske, eller der har modtaget en naturmedicinske hæderspris, det er Arne Wolle, Viggo Bertelsen, Julian Wøldal, Henning Bertelsen, Erik Kirchner, Birte Skov, Carsten Vagn Hansen og her i sidste måned Jytte Appelstrøm. Så, Claus, vil jeg sige tillykke med prisen. Ja, tak skal du have. Den ser sådan ud. Ja, den er øget. Ja. Det er øget siden 2003, men... Det var Torsten Dinesen, der fik indstillet dig. Okay. Og for 2 år siden døde Torsten Dinesen. Jævnligt har han været forbi og sagt, at vi skal huske ham. Ja. De er flotte. Og hvad har vi lidt? Og det er en antioxidant. Hvad skal jeg tro, der det? De ligger i bunden. De ligger i bunden, oxidanterne. Du skal ned og kigge. Jeg vender. Og Claus, det er bedømmelsen for os på, at du er. Ja, det er sødt af. Og jeg ved ikke, er der andre, du skal? Men det kræver ikke.